Her i min komparative portrætanalyse har jeg valgt det ene billede, som er til venstre, som er malet af Picasso, som hedder Dora Maar. Og det andet billede, jeg vil analysere, er malet af Thomas Kluge, og det hedder Margrethe. Jeg vil starte med at analysere billedet Dora Maar, som er malet af Picasso i 1937. Billedets titel er som sagt Dora Maar, og hun var Picassos muse og inspiration igennem næsten 9 år. Billedet er malet efter kubismen, og essensen i kubismen var, at i stedet for at se på objektet fra en bestemt vinkel, så begyndte Picasso at male fra forskellige vinkler på et maleri, hvilket blandt andet tydeligt kan ses på Dora Mars ansigt. Billedet er malet i frontal beskuersynsvinkel, og beskueren fremstilles som værende lige med det afbillede. Hvis et billede for eksempel afbilleder en person, som det gør her, så vil denne person være beskuerens visuelle ligemand i en form for 50-50% magtbalance. Dora Maar fylder det meste af billedet op, både helt forgrunden og mellemgrunden. Hun er placeret i midten af billedet, hvilket skaber balance i billedet. De vertikale og horisontale linjer i baggrunden af billedet skaber rum. I og med at hun sidder på en stol, får vi som beskuer endnu mere en fornemmelse af rum i billedet. Billedet er malet efter trekantskompositionen, i og med at man kan tegne en trekant, der står på sin base rundt om Dora Maar og stolen hun sidder på. Dette skaber en form for urokkelighed og stabilitet i billedet. Alle disse faktorer medvirker til at skabe en statisk stemning i billedet. Der er benyttet overlapning og konturstreger, hvilket derimod gør det lige det modsatte af at skabe rum. Ved hjælp af overlapning flyttes fokus fra den ydre virkelighed til den indre, og ved at bruge konturstregerne, der fungerer som en slags visuel lim, der binder det afbildede motiv i fladen, og således fremhæver billedets karakter af netop af flade. Nu vil jeg så fortælle noget om farverne. Når primærfarverne er brækket med deres komplementærfarver, opstår et helt nyt farvespekter, der blandt andet indeholder jordfarverne, som ses på billedet på den brune farve illustrerende som er illustreret på stolen. Der er også benyttet komplementærfarverne rød og grøn ved blandt andet Dora Mars ansigt og ved hendes nederdel, gul og violet ved hendes hals og hendes trøje, orange og blå på hendes trøje, og også andre effekter end de deciderede rumskabende kan opnås ved hjælp af sammenstilling af kolde og varme farver. Nu vil jeg fortælle lidt om betydningen, eller den eventuelle betydning af billedet. Det her er et portræt af Dora Maar, og hendes oprindelige navn var Henriette Theodora Markovic. Hun var født i Paris, og var ligesom Picasso en maler, og hun var også en fotograf. Og hun var som sagt tidligere Picassos muse og inspiration for omkring 9 år. Picasso var fascineret af hendes smukhed og hendes selvdestruktion, og dertil kunne hun tale spansk, hvilket bare kun var et plus i Picassos øjne. Dora var steril og kunne derfor ikke få børn, hvilket resulterede i en enorm jalousi af Picassos elskerinde, som havde en nyfødt datter med Picasso. Picasso portrætterede Dora som smuk, men ked af det, hvilket kommer til udtryk ved brugen af den violette og blå farve, der symboliserer sorg, melankoli og depression over, at hun ikke kunne få børn. I og med, at der både er benyttet sort og rød, kan disse farver symbolisere en form for meget stærk passion, aggression og en form for dødbringende fare, som Dora Maar påfører både sig selv og Picasso ved at være så selvdestruktiv. Den gule farve symboliserer en meget høj værdighed, som Dora Maar har i Picassos øjne. Det kan derfor med rette antages, at Picasso også i dette portræt har malet Dora Maar som den smukke, men selvdestruktive, jaloux og triste kvinde, som han ifølge hende var. Dette er også et meget typisk billede for Picasso,
efter kubismen med ansigter, der er surrealistisk malet fra forskellige vinkler med en masse komplementære farver. Nu vil jeg så gå over til at analysere billedet, der er malet af Thomas Clue i 1996, som hedder Margrethe. Og den portrætterede dronning Margrethe, det er Danmarks dronning i dag. Maleren Thomas Clue har benyttet sig af fotorealismen. Billedet er meget detaljeret, hvilket kan konkluderes ud fra det faktum, at hvis man ser på et fotografi af Margrethe, som er her til venstre i billedet, så vil det store træk være nogenlunde identisk med dette maleri. Billedet er malet i frontal beskuer, synsvinkel. Beskueren fremstilles, ligesom Dora Maar, til at være lige med det afbillede. Margrethe fylder det meste af forgrunden og det midterste af mellemgrunden, men lader dog baggrunden og siderne af maleriet være tilbage tom eller sort. Der er umiddelbart ikke en fornemmelse af meget dybde eller rum i maleriet. Det, der dog gør, at billedet slet ikke er fladt, men at der er flere dimensioner i det, er, at hendes ansigt i sig selv, netop fordi det er så detaljeret malet, at man kan se alle rynker og flader, der er i et ansigt. Det gør, at der virkelig er en hel del rum i det. Og det rum er udelukkende skabt ved hjælp af lys og skygger. Billedet er malet efter trekantskompositionen, i og med at man kan tegne en trekant, der står på sin base rundt om Margrethe. Margrethe er placeret i midten af billedet, hvilket giver balance i billedet. Disse to faktorer skaber en statisk stemning i billedet. Der er benyttet clair-obscur i billedet, som også er kaldet projektørlys. I denne brug af lys og skygge fungerer billedets udefrakommende lyskilde næsten som en skarp projektør i et mørkt og udefinerligt rum. Der foretages en selektiv, en manipulerende og iscenesat udvælgelse, for kunstneren bestemmer suverænt, hvad der er vigtigt. Han eller hun dirigerer så at sige, beskuerens blik. Denne teknik var meget brugt i 1600- og 1700-tallet under konflikterne mellem protestanter og katolikker for at overvinde folket til det, de pågældende kaldede den rette tro, netop fordi teknikken har en meget teatralsk og manipulerende effekt. Den teknik benyttes stadig hyppigt, ofte i reklamefotos og lignende, og på et maleri som dette, hvor maleren vil have beskueren til at danne sig en bestemt opfattelse og et bestemt indtryk af den portrætterede. Maleren har benyttet sig af primærfarven blå, hvilket er benyttet på en stribet trøje og hans øreringe. Udover denne ene primære farve, er der kun brugt akromatiske farver, som er henholdsvis sort og hvid. Disse akromatiske farver er så udover at være benyttet i deres rene form, brækket, så de mister noget af deres intensitet og bliver til forskellige grålige nuancer. Blå er en højstatusfarve og ansås i middelalderens farvesymbolik for den mest fuldkomne af alle farver, himmelsk og åndelig. Symbol på tro, tillid, troværdighed. Den blå farve kan derfor antages at skulle symbolisere netop dette, for at få dronning Margrethe til at fremstå som troværdig og som en person, man kan have tillid til. Dette er også et meget karakteristisk maleri af Thomas Clue. Han er kendt for sine malerier, der følger fotorealismen, og så også for den sorte baggrund, som går igen i mange af hans billeder. Umiddelbart er de to malerier meget forskellige i forhold til farvevirkemidlerne, i og med at Thomas Clue benytter sig af clair-obscur for at skabe rum, hvorimod Picasso benytter sig af kubismen for at skabe rum. Billedet af Margrethe er også meget realistisk og er meget lig virkeligheden, hvorimod billedet af Dora Maar er lige det modsatte. Dog er de stadig ens i forhold til, at begge malere har et budskab om den portrætteredes personlighed, de gerne vil have beskueren til at opfange. De benytter sig også begge af trekantskompositionen for at skabe en form for harmoni og statisk stemning i billedet. Så på trods af de mange umiddelbare forskelligheder på maleriernes udtryk, stilretning, betydning, kan det konkluderes, at de egentlig ikke er så forskellige igen.